Jeg har i dag fået til opgave at bestille et dannebrogsvindue i rød-hvide farver på KBK 365. Jeg skal først have oprettet en sag. Og sagsnavnet er her EM 2018, og det er Claus Bruun, vi skal have det her til. Og e-mail. Sådan. Og det produkt, vi skal have, det er 3 alu trælæs. Og vi skal have en profil, der er skråkæling. Og farve, det var jo i hvert fald noget hvidt, så ral 90-10 hvid. Og så trykker vi videre. Positionsnavn, det er nord. Og vi har en bredde på 1200 og en højde på 1600. Og vi skal bare have et enkelt element. Der skal vi have et vindue. Og det var dannebrog. Og det var et tofag. Og så skulle vi jo lige have ændret farven, så vi også fik noget rødt. Det kan vi jo godt lide. Og det er nede i alufarven, vi ændrer til rød. Vi skal have lidt tilbehør. Og så tror jeg, at vi er ved at være der, så det er vis positioner. Så kan vi lige se, om vi har bestilt det rigtige. Det har vi, så vi vil gerne have beregnet en pris. Og så får du spyttet en pris ud. Og det smarte det er så, at når du sender det til kunden, så kommer dit eget logo på. Så vi siger, send tilbud til kunden. Så, hvis jeg kan, så tror jeg også, du kan.